Ja, så er det fedt nok. Jeg tror også, at det kan være lækkende. Ja, præcis. Men vi skal ikke se en dronning Margrethe neje for dronning Mary, eller hvordan? Jeg bemærkede ikke noget nej, men jeg tror måske, vi skal tænke på, den rykker det helbred, når det man kommer der. Kan man flanke det af en 83-årig? Ja. Jeg tror i hvert fald, ingen vil tage hende ilde op, at hun ikke gør det. Her går de så op af trappen, inde i op mod vandrehallen til pladsen foran Folketingssalen. Og det, der vil ske her, det er, at de unge, vi går videre ud og op ad det, der hedder dronningetrappen, op til det, der hedder guvernørværelset, hvor man venter på at komme ind på i kongelogen. Men dronning Margrethe, hun gør det nu, hun har gjort en del år. Hun svinger til venstre og går hen igennem vandrehallen. Man kan se det over i baggrunden. Hun tager elevatoren den næste etage op, så hun har et system, hvor hun går en trappe op, og så tager hun elevatoren den næste trappe. Jeg kan selv finde på at gøre det samme. Og det er næppe en af de her elevatorer, man springer på i farten, Jens? Nej, den er reserveret, og der står også, hun kører til med Carsten Hynge, og så en ansat for hoffet, og så en folketingsbetjent. Der er fire med, og den skal bare virke. Den første trappe her, og den er jo egentlig ret lang, er hun jo i hvert fald kommet fint op af. Og der svinger hun så hen til højre her, og hen til elevatoren. Så bare en lille iagttagelse herfra. Jeg synes også, det er meget tydeligt at se altså den form for fortrolighed og tillid, der er mellem Folketingets formand og så Danmarks nye konge. Og det er jo også igen et eksempel på, at det er mennesker, der har mødt hinanden og oparbejdet nogle relationer. Og så en anden lille iagttagelse.
Mødet er åben. Det danske rige fik officielt i går et nyt statsoverhoved, da hendes majestæt dronning Margrethe den anden underskrev sin abdikation ved statsrådet. Hans majestæt, kong Frederik den 10. er nu Danmarks konge. Det er altid en stor glæde at have kongelige gæster til at overvære møder i Folketinget, og selvfølgelig specielt i dag. Jeg vil derfor byde hjertelig velkommen til hans majestæt, kong Frederik, hendes majestæt, dronning Mary, hans kongelige højhed, kronprins Christian, hendes majestæt, dronning Margrethe, hans kongelige højhed, prins Joachim, og hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte. Også en varm velkomst til alle vores øvrige gæster her i Folketinget. Det var som tiden gik i stå, da vi nytårsaften blev bekendt med, at hendes majestæt, dronning Margrethe, ville træde tilbage som landets monark og overdrage tronen til sin ældste søn. Beskeden virkede underligt. Vi så på dem, vi var sammen med, havde vi hørt rigtigt. Det gik op for os, at vi med abdikationen var vidne til en ekstraordinær historisk begivenhed i vort lille land i Danmark. Det er mange hundrede år siden, det skete her i landet. Vi, der lever og sanser i dag, vi vil altid kunne huske, hvor vi var nytårsaften 2023, da vi hørte, at hendes majestæt, dronning Margrethe, ville træde tilbage. De fleste danskere har jo ikke kendt en anden regent. Også derfor berører tronskiftet os alle dybt. Nu skal vi vende os til en ny tidsregning. Det var en dronning klædt i sort, som i går for 52 år siden blev udråbt fra balkongen på Christiansborg. Billeder fra dengang viser en dronning knudet af sorg, men også en dronning, der trods situationens alvor fremstod fattet og parat til at påtage sig sin ansvarsfulde livsopgave. Ved sin tiltrædelse nærede hendes majestæt dronning Margrethe forhåbning om, at det ville lykkes dronningen at yde en indsats til gavn for Danmark og det danske folk. Der hvor jeg kommer fra, er man forsigtig med at bruge store ord. Derfor vil jeg sige på jysk, at dronningen fik opfyldt sit ønske, og så forstår jyder og forhåbentlig også alle jer andre, at hendes majestæt dronning Margrethe har gjort det fremragende. Dronningen har været en samlende person for alle danskere og en fornem repræsentant for Danmark på officielle rejser i udlandet. Jeg havde personligt den ære at være med i hendes majestæt dronning Margrethes følge ved dronningens officielle besøg i Kina i 2014. Besøget står lyslevende i min hukommelse. Programmet var spændende, men også voldsomt strabaserende. Vi andre med en nyere dåbsattest, ja, vi hev efter vejret helt bogstaveligt og havde svært ved at følge med, men ikke dronningen. På trods af anstrengelserne var hendes majestæt, dronning Margrethe, engageret og fuldt af overskud helt frem til sidste programpunkt. Gennem sine 52 år som regent formodede dronningen flere gange at få den danske befolkning til at stoppe op og tænke efter. Dronningen har opmærksomt fulgt med i danskernes liv, interesseret sig for sit folk, men det har ikke forhindret hendes majestæt, dronning Margrethe, fra at gå i rette med os, når dronningen fandt behov for det. Mange vil sikkert huske, da dronningen i sin nytårstale i 1984 påtalte danskernes mangel på tolerance over for de fremmede iblandt os. Og da coronaepidemien var på sit højeste, gik hendes majestæt dronning Margrethe i rette med de landsmænd og landskvinder, der ikke tog forholdsregler mod at smitte andre. Det kan man ikke være bekendt, lød det enkelt og meget præcist sagt. Vi står tilbage med dyb respekt for det engagement, som dronningen har lagt i sin livsopgave. Hendes majestæt, dronning Margrethe, har opfattet sin gerning som sin skæbne. Det kan lyde tyngende, men vi har ikke oplevet dronningen kudet af det ansvar, hendes majestæt, dronning Margrethe, har båret på sine skuldre. Dronningen har varetaget sine repræsentative opgaver med godt humør og stor interesse. Hendes majestæt, dronning Margrethe, har altid haft en særlig kærlighed til Færøerne og Grønland. Det færøske og grønlandske folk lever langt fra Danmark, men de har altid været tæt på hendes majestæt, dronning Margrethes hjerte. Dronningens hengivenhed for Færøerne og Grønland var gengældt, og i mere end én forstand fik hendes majestæt, dronning Margrethe, oftest en stormende modtagelse på rejserne til Nordatlanten. Hendes majestæt, dronning Margrethe, blev ikke født til tronen. Ved dronningens fødsel i 1940 var det alene drengebørn, der kunne blive regent. Det blev der heldigvis lavet om på. Ved tronfølgeloven i 1953 blev der indført såkaldt betinget kvindelig arvefølge til tronen, så dronningen kunne efterfølge sin far, kong Frederik den 9. Og i 2009, ja, der tog man her i tinget det endelige skridt hen imod fuld ligestilling, så tronen nu overgår til regentens første fødte, uanset køn. Hendes majestæt, dronning Margrethe,
var ikke alene dronning af sin tid, men i lige så høj grad dronning til sin tid. Dronningen moderniserede kongehuset og bragte kongehuset tættere på os danske, ikke gennem store omvæltninger, men skridt for skridt i respekt for historien og traditionerne i monarkiet. Den varme, som har strømmet hendes majestæt, dronning Margrethe, i møde de sidste dage, ja, det er udtryk for stor taknemmelighed og stor anerkendelse i hele rigsfællesskabet. Som afgående regent kan hendes majestæt, dronning Margrethe, glæde sig over at give tronen videre til sin ældste søn på et tidspunkt, hvor kongehuset i Danmark nyder stor opbakning i hele rigsfællesskabet. Dronningen afsluttede sin sidste nytårstale med en personlig hilsen til os alle sammen. Jeg siger ydmygt tak. Fra det dybeste lag af mit hjerte tillader jeg mig på vegne af Folketinget at ønske alt det bedste for hendes majestæt, dronning Margrethe. Danskerne har haft god tid til at lære den nye konge at kende. Mange har fulgt kongen som barn, som ung menneske, som familiefar og gennem de folkelige aktiviteter, der har begejstret og motiveret mange danskere i alle aldersgrupper. Den daværende kronprins imponerede danskerne, da kronprinsen sammen med 5 rejsefæller og 36 slædehunde drog over indlandsisen i Grønland. En tur fra Kranach til Daneborg på 3.500 km i et øde og iskoldt polarområde. Hans majestæt, kong Frederik, er godt forberedt på sin nye opgave. Kongen er uddannet i statskundskab fra Aarhus Universitet og med et ophold på Harvard Universitet i USA efterfølgende. Og oveni har kongen flere militære uddannelser, en militær specialuddannelse som frømand i søværnet. Og som gammel militærmand, ja, der ved jeg nok bedre end de fleste, hvad der skal til. For at blive frømand skal man være gjort af et helt særligt stof. Man bliver simpelthen ikke frømand i frømandskorpset, bare fordi man har blot blod i årene. Det kræver stor fysisk og mental styrke. Som sin morfar er den nye konge en ligefrem person med en varm medmenneskelighed, der gør det let for kongen at knytte bånd til andre mennesker i hele rigsfællesskabet. Jeg har som tidligere forsvarsminister haft den glæde at besøge de danske soldater i Afghanistan sammen med den daværende kronprins. Det var meget populært blandt soldaterne at få kongeligt besøg, og respekten steg yderligere ved, at kronprinsen, den daværende kronprins, selvfølgelig overnattede og levede under samme betingelser som de soldater, Danmark havde udsendt, og her var der tale om Afghanistan. Jeg har stor tiltro til, at kong Frederik bliver en fortræffelig konge for hele rigsfællesskabet, Danmark, Færøerne og Grønland. Og ved sin side har kongen en klog og afholdt hustru i hendes majestæt, dronning Mary. Det danske monarki er over 1000 år gammel. Det danske demokrati, ja, det er jo lidt nyere dato. Og i dag markerer vi tronskiftet i dansk demokratis mest betydningsfulde sal, Folketingssalen. Det er udtryk for, at den folkevalgte og den nedarvede magt kan fungere lykkeligt sammen, fordi begge parter forstår og respekterer de opgaver og ansvarsområder, som de hver især varetager og repræsenterer. Jeg vil ønske hans majestæt, kong Frederik den 10. lykke og styrke til at løfte arven efter hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Og med disse ord giver jeg nu ordet til Danmarks statsminister, Mette Frederiksen. Deres majestæter, deres kongelige højheder, Folketingets formand, ærede medlemmer af Folketinget, kære gæster og alle jer, der ser med. Hendes majestæt, dronning Margrethe, har bragt monarkiet ind i samtiden og vist os, at fortid og nutid er to sider af samme sag. Nu skal næste generation være med til at lede os ind i fremtiden. Når kongehuset står så stærkt i befolkningen, er det i høj grad hendes majestæts personlige fortjeneste. Vi skylder alle dronning Margrethe en stor og dybfølt tak. Det er i mine øjne hævet over enhver tvivl, at dronning Margrethe den anden vil blive husket som en af de største regenter i Danmarks historie. Når dronningen træder tilbage, ved vi, hvem der træder frem. Det giver en fortrolighed, en tryghed og en værdighed. Vi har fulgt hans majestæt kong Frederik i 55 år. Vi ved, at kongen har forudsætningerne for at løfte
opgaven og ansvaret. Vi ved også, at opgaven er lige så vanskelig, som den er vigtig. En konges rolle i et moderne demokratisk samfund er en svær balancegang i sig selv. Hertil kommer de udfordringer, vi står overfor i Danmark og i verden omkring os. I snart 2 år har der været krig i Europa. Ukrainernes kamp fortsætter med samme styrke, en kamp for deres egen frihed, men også for vi andres. Vi lever i en usikker tid, i en epoke af historien, der vil definere vores fremtid. Vi har i den grad brug for, at vores konge samler Danmark. I sin tale til dronning Margrethe den andens regeringsjubilæum sagde den daværende kronprins: "Når tiden kommer, så vil jeg føre skibet videre med det, vi har delt som ballast." Tiden kom, før vi anede det. Mange fremhæver forskellene på dronning Margrethe og kong Frederik. I dag vil jeg hæfte mig ved lighederne. For når man ser efter, har mor og søn mange vigtige ting til fælles. Både dronning Margrethe og kong Frederik har en varm og en gengæld kærlighed til Færøerne og Grønland. Kong Frederik er en samlende figur, ikke alene for Danmark, men for kongeriget. Ligesom dronning Margrethe er kong Frederik både ærkedansk og en ægte kosmopolit. At tale flere sprog flydende giver et naturligt udsyn. Vores konge har allerede rejst verden rundt med ministre og erhvervsfolk, knyttet personlige bånd, åbnet døre, der ellers var lukket. Og ikke mindst har kongen, ligesom sin mor, både en dyb pligtfølelse og en evne til at bære pligten med glæde. At være regent er et ensomt hverv. Som kongen selv har sagt det, roret, det har man alene. Ja, det er vilkåret. Men kongen har heldigvis haft en fremragende lærermester, som endda har tilrettelagt tronskiftet så klogt, at lærermesteren er her endnu. Kongen har desuden en uvurderlig støtte og inspiration i sin hustru, og Danmark har en flittig, begavet og særdeles afholdt dronning Mary. Og i går på Christiansborg Slotsplads, 10.000 vis var mødt frem for at hylde den nye konge og byde det nye kongepar velkommen. Vi kan jo i dag sige, at tronskiftet satte gang i en sand folkevandring. Busser med feststemte mennesker ankom fra hele landet. Hoteller meldte om udsolgt. Jeg tror aldrig før, der har været så tæt med mennesker i det indre København som i går. Det var et fantastisk, smukt og håbefuldt syn. Og en meget stærk manifestation af, at danskerne bærer vores kongehus i vores hjerter. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Sådan blev det sagt i går. Kong Frederik nyder en meget stor og bred opbakning i befolkningen. Ikke alene på festdagen, men er jeg sikker på også i hverdagen. Fordi kongen er den, han er. Et menneske med et særligt nærvær. Man er i godt selskab. Man sænker skuldrene. Jeg tror, at mange føler sig set. Og jeg tror, at den evne hos kongen bunder i en nysgerrighed på andre mennesker og en interesse for, hvad det er, der rører sig i vores samfund. Kan man på samme tid være ideal og i øjenhøjde? Eventyrlig og almindelig? Kongelig og folkelig? Vores kongepar kan. Og at det er lykkedes at give de kongelige børn så almindelig en barndom, som det nu er muligt under unormale vilkår. Det er beundringsværdigt, og det er lykkeligt. Se bare Danmarks nye kronprins, som tog os alle sammen med storm til sin 18-års fødselsdag. Kong Frederik og dronning Mary har vist os, at monarkiet er for alle. Også for de unge, også for jer, der har det svært, og også for jer med rødder i andre lande.
Vores fantastiske kongefamilie gør det så godt, at vi kan komme til at tage monarkiet for givet. Det er det ikke. Det står og falder med de mennesker, der løfter ansvaret. Og det hviler på en gensidig kontrakt mellem monarki og demokrati. En forståelse, der i øvrigt blev indgået mellem kong Christian den 10. og statsminister Thorvald Stauning for mere end 100 år siden. Hvorfor benyttede Stauning ikke påskekrisen til at afsætte kongen? Var der nogen, der spurgte om dengang i 1920. Socialdemokratiet var et republikansk parti dengang. Men hvad svarede Stauning? Ja. Han sagde som endt, at hvis man skiftede kongen ud med en præsident, så løb man en betydelig risiko. For præsidenten kunne jo gå hen og blive venstremand. Og det er sådan set sagen i sin nødskal. Kongehuset kan samle os, uden at dele os i et for eller imod. En konge eller en dronning har en helt særlig autoritet, kan gøre os stolte og indgyde håb. At være samlingspunkt i dag er ikke så lidt af en bedrift i vores tid. Men det er kong Frederik. Hans majestæt har ramt befolkningen i hjertekuglen som en samlende figur. Og det har kongen gjort sammen med dronning Mary og resten af familien. Kongeparet er et forbillede på forbilledlig vis. Et kongepar af folket og hos folket. Ikke længere væk, end vi kan nå hinanden. Vi genkender, hvem vi er og gerne vil være. Den bedste udgave af os selv. Danmark findes som et fællesskab, og det forpligter os alle sammen. Og det er min opgave at bringe følgende budskab fra Hans Majestæt, kongen til Folketinget, som er formuleret i overensstemmelse med den historiske tradition. Vi, Frederik den 10. af Guds nåde Danmarks konge, skal herved meddele, at vores kære mor, dronning Margrethe den 2. den 14. januar 2024, i statsrådet har frasagt sig tronen. Med Guds hjælp og folkets kærlighed har dronning Margrethe den 2. gennem sin 52-årige regeringstid alene haft Danmarks bedste som sit mål og lagt alle sine kræfter i en trofast og pligtopfyldende indsats herfor. Dronningens kærlighed til hele kongeriget har været gengældt. Overalt er dronningen blevet mødt af varme, hengivenhed og påskyndelse. Vi skylder dronningen taknemmelighed for med al sin flid at have forfulgt sit livs mål længere end nogen anden regent før hende. Vi har nu i overensstemmelse med Danmarks Riges Grundlov og tronfølgeloven overtaget det ansvarsfulde kald som Danmarks konge. Det er en opgave, som vi vil gøre vort yderste for at løfte. Sammen med dronning Mary vil vi lægge alle vores kræfter i at tjene hele det danske kongerige i al tid, vi bliver givet. Det er vort håb, at det må lykkes os at yde en indsats til gavn for hele rigsfællesskabet og at vinde folkets tillid. Vi indleder vores ansvarsfulde gerning som Danmarks konge i forvisning om, at Folketinget vil møde os i det fælles arbejde for kongerigets bedste. Givet på Christiansborg Slot den 14. januar 2024. Tak for det, og så vil jeg bede alle om at rejse sig, så vi kan udbringe et nifoldigt leve for Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hurra! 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 Tak for det. Hvad skulle jeg sidde ned igen om lidt, når jeg har ringet mødet af? Om lidt, når jeg ringer mødet af, så vil jeg, i modsætning til sædvanligvis, så vil jeg bede forsamlingen om at blive siddende. Undtaget selvfølgelig præsidiemedlemmerne af de her opgaver, så de skal rejse sig, men resten skal blive siddende. Vi har planlagt en lille festlig overraskelse som afslutning på dagens møde. Folketingets næste møde afholdes i morgen, tirsdag den 16. januar 2024 kl. 13.
Jeg henviser til den dagsorden, der fremgår af Folketingstidendet. Mødet er hævet.
der så vi bare lige, altså ret meget historie også, en tidligere statsminister, Poul Nyrup Rasmussen, og en tidligere folketingsformand, Christian Mejdal. Undskyld. Det er så fint, Jens. Og her ser vi så de kongelige på vej ud og hen til det, som du kaldte, var det guvernørværelset? Nej, det er et lokale, som hedder L133, ret ufæstligt, som er et stort lokale lige ved siden af landstingssalen, hvor de lige har et lille pitstop, inden de går i landstingssalen. Lad os gribe lidt fat i de taler, vi lige har hørt. Måske ikke mindst statsminister Mette Frederiksens tale, vel en tale, som på mange måder jo havde en tone, som var om masser af højtidelighed, masser af vigtigt indhold, men jo også der blev også grinet undervejs. Ja, det var meget varm tale, og også sine steder næsten personligt, som også kommer af, tror jeg, at den statsminister, vi har i dag, altså føler sig tæt tilknyttet til kongehuset, men jo også har altså, nogle relationer til dem, der har stået i spidsen for huset igennem mange år, ikke? Altså også den nye konge. Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på det historiske, det her, fordi det er jo bare en helt anden scene, vi ser udspille sig nu i forhold til Jens Otto Krag for 52 år siden, som måske nærmest lidt opfattede monarkiet som sådan en distraktion, ikke? Mm. Og her, der har vi så en regeringschef, der virkelig stemter ind, giver sin fulde støtte til kongehuset, takker dronning Margrethe varmt for al den tid, hun havde siddet i spidsen for Danmark, og jo også går ret massivt ind og udtrykker sin forhåbning og sin tro til, at den nye konge vil kunne løse sin opgave. Og jeg synes, der er sådan en linje undervejs, som jeg tror er helt central for Mette Frederiksen. Og det er jo, at hun opbremser, hvordan vi lever i urolige tider. Der er krig i Europa, russerne har invaderet Ukraine. Og så siger hun, i sådan en tid, der har vi brug for samling. Og hun håber, at Danmarks nye konge vil samle. Og det er jo også det, han selv har lagt meget stor vægt på i de ting, han har sagt til befolkningen, at han håber, at han kan være den samlende konge. Cecilia, hvad hæftede du der ved i talen? Jamen, jeg hæftede mig med flere ting. Altså, man kan sige, der er både det her med at have bragt monarkiet ind i en ny tid. Altså, blev der ligesom sagt noget i den stil, altså, hvor jeg ligesom får antydning af, men nu har vi nogle nye traditioner, der er bundet op. Det her er en mulighed næste gang også, at man kan vælge abdikation i stedet for at blive siddende til, ja, til man drætter pinden, som dronning Margrethe har sagt. Og så det her med, at de samler, og så blev rigsfællesskabet jo faktisk også nævnt, og der har kongehuset jo nok en helt særlig funktion, som det, der virkelig er samlende på det punkt. Så af staten. De to funktioner bliver lagt sammen nu i Christian Schönau, og det er især det, der gør, at han bliver en meget interessant figur. Og hvad tror I så bliver det første, vi kommer til at mærke til det skift? Hvornår kommer vi til at mærke det? Det er jo det gode spørgsmål, Mette. Det er jo nærmest umuligt at svare på, men det er faktisk en ret stor forandring, vi er vidne til. Det er jo reelt hele topledelsen ved hoffet, der er blevet skiftet ud nu, og hvor den meget nye centrale mand, der kommer til at stå i spidsen for hele, det bliver lige præcis Christian Schönau. Man skal ikke tage fejl her. Altså, dronning Margrethe har været meget, meget selvkørende igennem stort set hele sin regenttid, men hun har også haft dygtige rådgiverbaser. Men i forhold til sådan en transition, vi er vidne til nu, der er det klart, der får nøglerådgiver en ekstra vigtig opgave, for de skal jo netop være med til at føre det nye kongepar sikkert frem. Og man kan sige omkring Schönau, at han er erfaren, at han er dygtig, han er respekteret, han er også... Schönau ved roret og med det, der nu, vi kalder en modernisering af kongehuset, og også med Mette Frederiksens tale in mente, altså kan man forestille sig, måske især her i starten, en tættere kontakt med statsministeriet og kongehuset? Altså, der er jo sådan så, at regenten har jo møder med både statsministeren og udenrigsministeren. Og det kan man jo sagtens forestille sig, at regenten, vi ved jo ikke, det er jo fortrolige samtaler, lufter de tanker, man har i kongehuset. Du kan sige, at Jens Ringberg og Carsten Hynge er kommet på plads. Han har fanget, det var godt, at han har fanget dronningen Margrethe. Så er der orden i tingene igen. Og så er man ikke også, der har rykket et hold danskere ud, almindelige mennesker, så at sige, ja, for at se de kongelige ved den her lejlighed. Ja. Og det er en glad og lettet ny konge, der står der, og han kan jo kun se tilbage på det her besøg, som er noget nær perfekt. Han har fået fuld opbakning til den opgave, han skal i gang med, både fra landets statsminister og formanden for Folketinget, og ved på den måde også, at der er en stor og udstrakt harmoni mellem Folketinget og kongehuset. Og der bliver hilst rigtig pænt farvel.
Både mellem politikere og de kongelige, og mellem de kongelige iblandt. Og det var vel egentlig så, altså kan vi vel godt sige, kong Frederiks første arbejdsdag. Jeg ved ikke, om han kan holde fri resten af dagen, men i hvert fald en del af det. Altså, jeg tror, han havde en teknisk set bare arbejdsdag vel egentlig i går. Men ja, her er det fri for de store samvielle dele, som befolkningen følger meget tæt i. Der var det, vi så her. Og så venter der simpelthen et utal af praktiske gøremål for ham i den kommende tid. Der er så ufattelig mange ting, de skal tage stilling til med, hvor de skal hen, hvem de skal besøge, hvilke lande de skal ud til først, sommertogter osv. Så jeg tror ikke, han tager hjem nødvendigvis og lægger benene op på sofaen. Altså det, i den kommende tid, der kommer til at gå stærkt, der vil være et stort arbejdspres. Og som vi også lige talte om, hoffet som sådan skal jo også finde ud af, hvordan de organiserer sig. Og her ser vi så en gamle Rolls-Royce, Jens, kører sted. Præcis, en Silver Wraith fra 1958. Indkøbt af Frederik den 9. Og lad os lige prøve at holde lidt fast i det, som vi taler om, altså forbindelsen mellem Christiansborg og kongehuset. Og vi var inde på, at nu får kongehuset den her nye, ganske magtfulde, hofchef Christian Schönau. Jeg spurgte dig før, Thomas, hvad mon det bliver det første, vi kommer til at se til ham, og det er selvfølgelig svært at gætte på, men... Så svarede jeg udenom. Så svarede du meget dygtigt udenom, men hvad er han for et menneske? Hvad er hans holdninger generelt til, hvordan det her det skal køre? Ja, man kan jo se, at de har sat gang i en modernisering af den måde også... Kronprinsparret tidligere agerede på, nu så tror jeg også skal agere på som kongepar. Og de har også lavet nogle kæmpe store succeser altså her i de senere år. Det er også værd at nævne. Altså nogle begivenheder, som har gået fuldstændig rent hjem i befolkningen. Royal Run, det har vi talt en del om. Men det er også fordi, det er blevet sådan et nyt samlingspunkt, som passer godt til kong Frederik, og som jo altså også appellerer til 10.000 af danskere, der stemmer sammen. Både dem, der løber med, ikke, og dem, der står som tilskuere. Og så er der heller ingen tvivl om, at det, de gjorde i forbindelse med kronprins Christians 18-års fødselsdag, det var jo altså også noget nær genialt, hvor de introducerede ham på scenen sammen med en helt ny generation af unge. Jeg vil sige, det er formentlig Christian Schönau, vi ser gå ind i den bil her. Det var i hvert fald en lignende bil, jeg synes, de så ud til at ankomme i. Jeg synes også, det lignede ham, Cecilie. Og det vil følge, hvad skal man sige, måden, man gør det på, ja. Fuldstændig, at de sidste, der så kører sted her, det er de tætte kongehusets tætte ansatte. Og så skal jeg nævne en tredje ting, hvor de også har gjort sig gennem. Det kan for eksempel være i nogle af de dokumentar-tv-udsendelser, der har været, hvor det også er meget tydeligt, at kong Frederik, han er ikke en, der sådan sidder og belærer eller sådan læser op fra historien. Han er ude i den. Han er ude at møde mennesker, taler med dem. For eksempel var der nogle rigtig gode udsendelser her på Danmarks Radio om rigsfællesskabet, Grønland og Færøerne. Og der er det Frederik, om man så må sige, der er sendt i marken. Det er meget interessant at se. Taler med den færøske kok, den færøske kunstner osv. osv. Det er nogle af de ting, jeg kan. Der er det måske også et spørgsmål om, at man ikke rigtig ønsker ham i den anden situation, fordi han har ikke excelleret ud i klassiske interviewsituationer. Så det er måske også et valg af at sige, jamen, hvad er det, vi har? Hvordan skal vi få det til at se godt ud? Og så er det det, man vælger. Det tror jeg er fuldstændig rigtigt, Cecilia. Og det er jo virkelig også noget, de bliver nødt til at fokusere meget på. Hvor er det, han har sine styrker også? Hvor er han har sine svagheder? Og det er klart, svaghederne, de skal ikke eksponere. Det handler om at få fremhævet styrkerne. Jeg er personligt meget interesseret i at se, om kong Frederik stiller op til interviews på samme måde, som vi har set. Når vi har dyrket dronning Margrethe de sidste 14 dage her på DR, så har vi jo gjort det ud fra et kæmpe arkiv af pressemøder blandt andet, hvor hun har sagt interessante ting. Hun har mødt den danske presse, hun har belært journalister om, at vi ikke skal sige du. Hun har mødt internationale presse og håndteret det. Hun har været i National Press Club i Washington, meget bekendt, og har håndteret alt det der. Men hvornår ser vi kong Frederik give et pressemøde? Jeg vil bare lige gribe fat i det med Schönau helt kort. Ja. Fordi der er jo dels, hvordan han griber tilrettelæggelsen af kongens arbejde alt fra nu af. Jeg er sikker på, at i eftermiddag der er der en lang dagsorden. Hvad skal vi først tage fat på? Hvor vil de gerne hen på besøg? Og så videre, så videre. Men der, hvor det også nogle gange strammer til, det er jo, og det er der, hvor stillingen som kabinetssekretær har været interessant historisk, det er, når der er noget i forhold til det politiske system. Vi har jo i Danmark, modsat andre lande, et system, hvor kongehuset spiller en anden viseværtrolle i forbindelse med regeringsdannelser.